Hej, så har jeg modtaget sådan en spændende pakke her. Den har jeg faktisk glædet mig rigtig meget til. En termisk spotter fra HIK Micro. Den model, de har sendt til mig til at teste her, det er en Gryphon termisk spotter, og den kan både filme i dagslys, i mørke, og så har den indbygget laserafstandsmåler også. Så er der en æske her med noget, hvad hedder det, etui til den, tror jeg det er. Lad os se en gang, hvad kommer der her. USB-C kabel. Og et USB med noget, der er noget andet stik her, det tror jeg er til at overføre filer til PC'en. En lille klud til linserne. Okay, det lægger vi lige tilbage her. Og den er godt pakket ind, må jeg sige. Godt beskyttet her. Her har vi den så. Nede i æsken her, der er der batterioplader. Der er en oplader her til 2 batterier. Det er det stikket der til så. Og to batterier. Speciale opladet batterier. Så har vi selve enheden her. Det vil passe godt på. Og som I kan se, det hele er godt beskyttet i æsken her. Her har vi dyret. HIK Micro Gryphon GQ35L. Det er USB-C indgang her på siden. Lad os se. Og der er en god støtte her. Om i bag her er der forseglet rum til batteriet. Der er gummipakning indeni. Det virker til at være bygget robust. Og foran her er det hele beskyttet. Her har vi den termiske linse. Nedenunder her er der almindelig kamera til dagslys, og herover har vi laserafstandsmåleren. For at tænde den, skal vi holde den herinde. Virkelig god, meget meget detaljeret. Den her skal jeg ud og prøve noget mere. Nu slukker jeg lige igen her. Shutdown. Det her det er det helt nyeste produkt fra HIK Micro. Indbygget som sagt laserafstandsmåler. Indbygget kamera, så du kan se dagslys. Du kan lave en fusion mellem hvad hedder det, termisk og almindelig kamera. Mega effektivt. Jeg så sige, den her, det er ikke alene det nyeste, men det er også en af de, der ligger i den dyre ende, kan jeg roligt sige.